Og så starter jeg den, og den er frigivet nu? Nu er den i frigivet, ja. Okay. Og hvad fanden går sådan der? Er den i gang? Ja, den er i gang. Og det er det, der er svært at høre, ja, lige præcis. Og så siger du... Så skal du have den tilbage. Ja, yes. og man skal ikke... Og så er du i gang, faktisk. Ja. Det er lidt anderledes. Den er sådan lidt tivoli-agtig. Måske. Det virker lidt spinkel i det. Altså, det er fedt. Det er måske fordi det er en lille bil. Altså, det accelererer jo altså ikke ret hurtigt. Det synes jeg ikke. Nej. Jeg skal helt ned i. Den står også nærmere oven på den speeder der. Jeg tror ikke en mand, det tror jeg ikke får solgt til ham sådan det. Ja, nu kan I bedre høre, der er ingen lyd. Ja, lige præcis. Det er også det ting. Det er lige en bil for dig. Ja, det er en fantastisk bil, mor, det her. Hvordan det? Hvorfor det? Det er fordi, jeg hader alt det der. Det kører 70, men det kører fint. Ja. Det føles ligesom om, man ikke kører så hurtigt, som man gør. Ja. Jeg føler da ikke, at jeg kører 70. Så synes jeg da nok, at jeg kan mærke i min egen, at nu må jeg hellere lige sætte farten ned. Det er måske igen lyden, der ikke er der. Ja. Men der er ikke den der... Man kender fra... Det skal man ønske det, tror jeg. At der ikke er... Men hvis den her ikke kan køre 130 ude på motorvej, så er det ikke smart. Nej. Fordi det kan de jo ellers normalt. Nemt. Men altså, man kan sige, at bykørsel er helt optimalt. Ja, det er der ingen tvivl om. Det er Men det køber man jo ikke bil til i dag. Ja, kæft, hvor er det smart, det her. Altså, det er jo en god pigebil. Hvad får du til at sige det? At, det er nok bare en gammel kliché, at der er ikke så meget at holde styr på. Det er meget lige til. Det er meget enkelt. Det er meget brugervenligt. Men det lyder også... en helt anden følelse. Det lyder lidt som om, at når du savner, eller når du siger, at den er enkel og sådan noget, altså... Er du glad nok for det, eller? Ja, det er jeg mægtig glad for. Okay. Det må jeg faktisk indrømme. Det er da befriende. At der ikke er noget... Altså, lige nu der sidder min venstre fod og laver ikke en skid. Det er en behagelig kørsel, altså. Fordi det er så roligt. Altså, man kører ikke aggressivt, kan man sige. Det giver helt sig selv. Lidt langsom i optrækket, men det er jo en lille bil. Så der motorlyden der, det er ret, der er noget dækstøj, så man kan mærke, der sker noget. Man får noget feedback. Hvor langt kan den køre? Jamen den er ikke, specielt når det er vinter, kan den ikke køre særlig langt. Altså, jeg tror effektivt kan vi vel kun få den op i en radius på 60 km. Nå, at den ikke larmer. Ja, det synes jeg altså dejligt. Det er fantastisk. Så kan man høre musik og alt muligt. Og for dem, der bor i nærheden af veje, må det være utrolig rart, når alle biler de er elbiler. Der er mange, der snakker om, at det er et minus, men det synes jeg da ikke, der er. Det er bare, jamen, der er nogen, der synes, så er det ikke rigtig bil, men det synes jeg faktisk ikke. Ja, det tror jeg også. Det er alligevel de sidste, der køber elbiler. De kan få sådan en klemme i hjulet, ligesom en cykel, så det lyder som en knaller. Ja. Jeg synes, den er dejlig. Jeg kan godt tænke mig sådan. Kunne du det? Ja, det kunne jeg. Og så kan jeg også rigtig godt lide, at man ikke skal fylde benzin på, for jeg hader alt sådan noget, der lugter, og man får snavset fingre. Ja. Jeg tror, jeg er kernesegmentet for en elbil, det er helt sikkert. Så en hyggelig pigebil. Ja, men en bil, jeg godt selv kunne finde på. Og køre i. Ja, det tror jeg sgu. Det er ikke... Det vil ikke... Jeg synes, den er behagelig. Sådan en lækker styring. Lækker... Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal sige. Det er en radiobil. Men en lækker radiobil. Okay.